Søren, jeg vil gerne sige undskyld. Undskyld. Undskyld, at jeg bare tog afsted, uden at sige farvel. Jeg var nødt til at tage afsted. Ja, du føles som man allerede så fjern. Og Prag, det er den smukkeste by, jeg nogensinde har set. Jeg snakker ikke med så mange hernede. Jeg drømte om dig i nat. Jeg drømte, at vi så den her film om mennesker. Mennesker, der gør deres bedste, og som elsker hinanden. Og så i drømmen, der siger du til mig, at den her film, den handler om os to. Ja, og jeg ved ikke, da jeg vågnede, var der et øjeblik, hvor jeg synes, det hele, det gav så god mening. Et moment, hvor jeg synes, jeg forstod alt, hvad der var sket i løbet af sommeren.